Mit navn er Christina Nielsen. Jeg er 20 år gammel og er racerkører. Jeg startede som så mange andre med at køre go-kart, selvom det var lidt af et tilfælde. Da jeg var 13 år gammel, tog en veninde mig med ud til et go-kart-center. Jeg var vild med det adrenalinkick, jeg fik, og samtidig blev jeg fascineret af farten. I virkeligheden har motorsport altid været en del af mit liv. Min far, Lars Erik Nielsen, har kørt Le Mans i Porsche 911 adskillige gange. At sidde i en Porsche 911 føles som at være kommet hjem. Det føles naturligt for mig. Jeg er perfektionist, og når det gælder motorsport, er det klart en fordel. Motorsport er den konstante jagt på forbedringer. Der er hele tiden noget, man kan optimere. Det er de små detaljer, tiendedele og tusindedele af sekunder, vi snakker om. De kan hver især virke ubetydelige, men sammen får de stor betydning.